ikke højt, det siger Robert Hansen. Hej, folkens! Og det er mig og Oscar A. Vil I se mig spille? Jurassic World. Og undskyld, hvis han er i level 16 allerede, men det gør ikke noget. Det er mig, der skal. Se, nu åbner jeg sådan en pik her. Jeg mener, pakke. Ikke pik her. Ej, men, yes! Ui, den er god. Jeg ved godt, den koster noget med 91.000 kroner. Hvad fanden skal jeg stille den? Nej. Hvor skal jeg stille den? Skal du ikke battle? Ikke nu. Du har ikke nok lort. Undskyld, jeg mener, du har ikke nok penge sidder. Jeg mangler en, det skulle ned. Undskyld, jeg spiller med fuckfinger. Jeg mener langefinger. Jeg smart. Okay, det lyder helt lustigt. Vis dine dinosaurusser. Okay, Stego er den bedste. Stegosaurus, hvis I ikke aner en skid. Yes, man. Kæft, den er stor på skærmen. Hey, jeg skal ikke filme mig. Nå, filmer ikke mig. Vi skal lige op i radiator her, ikke? Så kan I se mig trykke på en knap. Hold kæft, mand. Sådan det kunne det være med. Det kunne det sige, okay. Du skal også... Hold på mig. Hæs, jeg har ikke råd. Jamen, så venter vi da bare en halv time. Hey. Nå, nej. Så venter vi bare en halv time. Næste episode, eller nej. Et eller andet. Ja. Så kan du lige få nogle penge, så, eller så kan du lige gå i krig. Ja, hvordan fanden? Hvordan har du lige tænkt dig? Klar en mission. Nå. Collect 76.800 coins for dine dinosaurer. Du har 26.000. Ikke, der står ikke for mine dinosaurer, bare for alting. Der står ikke kun for dinosaurerne. Det må du lige så godt tænke på. Ikke? Og hvorfor sad jeg sådan med fingre? Der aner jeg ikke skid. Jeg mener, jeg aner det ikke. Det er mig, der snakker. Luk munden. Fik du den? Ikke. Hey. Du kunne lige få det. Nej. Det der spinner for 23 kroner. Ja, 100. Undskyld. 200. Hvor trykker du henne? Der. På de nogen, der står. Lever 5. Kom nu i gang. Det her, det er kedeligt for folkens. Og se det her. Du skal i krig. Kom nu. Jamen, jeg kan ikke gå i krig. Jeg har ikke råd til. Jeg skal være level 16. Så får jeg noget XP. Så gør jeg lige sådan her. Du har 2 missioner. Tag den anden mission. Det har jeg sgu da ikke. Jo, men men så skal jeg have level 5 dinosaurer i level 11. Det kan du. Det kan jeg ikke få for 10.000 mad. Hvor mange har du i level 11? Jeg aner det ikke. Der står ikke, jeg har nogen. Jeg har en. Hvad for en er der? Du kan altid, hvis det er nogen... Nej, prøv at se der. Nu er jeg ved at evolve den. Så er der bare ingen. Så er den bare tom. Ej, det er også det. Det griner, nej. Du skal bare gøre den... Ups, men prøv at se. Det er der nogen, der gør det. Jeg tror, det er kedeligt for folk, så vi siger farvel nu. Og så kan Nej. Okay. Så kan I se i den næste video, hvor han går i krig. Tror du? Nå. Er du færdig? Jeg mener, jeg kan ikke opgradere. Ses næste gang Har jeg noget på handen? i episode 2 i Jurassic World. Med mindre jeg er... Husk at like. 150 likes på den her video, så kommer den næste episode ud. Nej. 25. 10 til at starte med. Vi laver ikke noget arbejde i de her videoer. Hvis du ikke her... Hvis der kommer 15 likes, så laver vi 15. 15. Okay. Så kommer der en til, og så laver vi flere, hvis der kommer flere likes. Skriv i kommentaren, og husk at smide et like, hvis I ikke allerede har gjort det. Og tryk på abonnere. Hallo. For at se mere. Nej.
Nå, jeg hader dit